Hvad så? Skal jeg lige vise jer, hvordan jeg lavede det her beat til det her track, vi skal lige til at spille? Altså, jeg kan ikke sige nej, så gør jeg alligevel. Så, i stedet for live musik som jeg andre, så starter vi altså med sampling, ikke også? Vi starter med vinylspilleren hernede. Big boy. Og så, første skridt, det er faktisk at blive inspireret. Og det kommer igennem, at man bliver inspireret af 3D's egen Mort, ikke også? Morten Jespersen, den til dig. Så, vi starter her med Mort Schumann-pladen. Sorrow, fransk popartist. 15 kroner i Dan Mission. Så frækt. Det er fint. Vi starter her. Første sample. Standard. Okay. Vi tager den en hel masse synths op og en hel masse oktaver op, og så bliver det noget helt andet. Lad os høre det.